Hvad så der? Det er Nufi her, og jeg er klar med noget mere heldige blokkeøer. Ja, det er rigtigt. Vi prøvede at tage den på dansk i dag, og det ved jeg ikke lige, hvor smart var. Men det gjorde vi godt nok alligevel. Åh, det er jo dumt. Det er meget dumt, ja, det jeg har gjort her. Det ved jeg godt. Jeg kommer aldrig op herfra at gøre det. Jeg tror ikke, jeg kommer op herfra at gøre det. Please. Det vil måske hjælpe, hvis jeg brugte det rigtige. Og gør det sådan der. Perfekt. Ja tak. Hvad kan du give os? Ikke en skid. Hvad kan du give? Wow. Hallo? Hallo? Er der ikke flere villagers? Nå, er de døde nok? Er de døde? Fint. Jamen, velkommen til. Heldig blokkeø, og hvad siger I så? På dansk. Er det ikke bare forfærdeligt? Det ved jeg ikke. Jeg vil i hvert fald ikke bruge det selv. Det må jeg gerne tage. Det copyright claimer jeg i hvert fald ikke. Det er helt 100. Det er helt 100. Jeg tror heller ikke, jeg vil kunne, men men det gør I bare. I kalder det bare heldige blokkeøer. Det tror jeg ikke, at der er nogen, der bliver ked af, hvis I gør. Kun dem, som... Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Hvad snakker jeg om? Jeg ved det faktisk ikke. Men det er også lidt lige meget, fordi at vi skal lave chestplate. Jeg ved ikke, hvorfor det var, fordi vi skulle lave chestplate, men det skal vi. Og vi skal lave et par bukser. Og så laver vi også bare lige et svær. Bare lige for at gøre det. Lige hurtigt. Og tager vi den på. Boom. Så er vi der altså. Så skal vi bare have hurtigt ind i midten og have de sidste blocks, inden vi kommer tilbage. Det er der andre, der også har fået en idé om at gøre. Det er jo perfekt. Jeg ved ikke, hvor perfekt det er. Sådan her. Sådan her. Og sådan her, please. Giv mig den her. Giv mig den her. Tak. Og så kommer ham derop. Og så har vi ham. Og ned med dig. Okay, så er han i hvert fald ud. Wow, shit. Du er tanky, hva? Hold da op. Hvad så? Kasper et eller andet. Jeg ved ikke. Kan du ikke lige lade være? Du rammer ikke sådan vanvittigt godt heller. Så det er meget lækkert. Okay. Og han er simpelthen på løb. Ved du hvad, vil jeg ham gå? Første mand, lad vi gå. Anden gang så lige så. Og tredje gang så tager vi ham og putter ham i kisten, du. Eller er det sådan, den er? Jeg kan faktisk ikke huske det. Gryden. Putter ham i gryden, der var den. Jeg ved ikke, om det er klogt af mig at stå ind i midten her. Men det gør vi altså alligevel lige nu. Sådan her. Perfekt. Sådan her. Og så har vi altså fuld diamond gear. Og et diamond sværd har vi også. Jeg ved ikke, hvorfor vi brugte den der axe før. Det er dumt. Det kan jeg jo ikke så godt lide. Det ved I dem, som følger med meget. I ved, jeg ikke er så glad for axes. Men vi brugte den altså alligevel. Okay, sådan her. Og sådan her, perfekt. Sådan der, bum bum bum. Og et med dig, bum. Og hvad har vi ellers, hvad skal vi så, vi skal have noget mad. Og så tror jeg altså ellers bare, vi går i krig. Jeg har ikke rigtig brug for mere. Det kunne selvfølgelig være meget fedt med en TNT wand eller et eller andet. Eller sådan noget lignende. Lad os lige se, hvad vi kan få. En bue vil også være lækkert. Kan vi få noget af det, det ville jo være dejligt. Kan vi få noget af det, vi har stadig nogle lucky blocks tilbage her på øen. Eller har vi nogen, vi har en her i hvert fald, vi har også en til. Wow, det var et hul. Det er så ikke så lækkert. Det er selvfølgelig også faren ved at... ved at tage Lucky Blocks. Hov, der tror jeg altså, jeg faldt ned i Void der. Jeg troede lige, at jeg sagde hej til Void igen. Det er ikke så godt. Det er altså mit tredje... Hvad hedder det? Skjold. Og jeg er ikke så glad for skjold, jo. Så det er jo dejligt. Det er jo altid lækkert. Ud med dig. Sådan her. Herind, der har jeg da i hvert fald også nogle Lucky Blocks. Det er helt sikkert. Sådan her. Det er jo så ikke så gode Lucky Blocks. Okay. Og de der to, de fighter derover. Ved du hvad vi gør? Så kommer vi bare. Mens ham her, han er nede. Med de fede. Kom så. Så tager vi ham bare lige nu. Kom så. Kasper og Fiddly Hutjavs der. Hvor er han? Ej shit, mand. Jeg kunne simpelthen ikke finde ham der. Okay. Jeg tror heller ikke, han har set mig. Det har han så. Super. Super fint. Men han bygger sig simpelthen bare op. Sådan her. Sådan der. Dø med dig. Nu skal du dø. Kom så, dø med dig. Kom nu. Hallo. Pomfritsovs der. Hvad sker der? Han er vild nok ham her. Hvis han lige TNT'er, ikke? Det ville være sindssygt, hvis han gjorde det. Men han er ret vild til at flygte. Men jeg burde godt kunne tage ham på et eller andet tidspunkt. Jeg ville nok også godt kunne have taget ham, hvis jeg bare lige var gået lidt mere aggressivt til værks. Det gjorde jeg så desværre ikke. Okay, han bygger nedad simpelthen. Det er så spørgsmålet bare, om han laver en lille fælde måske. Eller hvad? Det er i hvert fald ikke den rette vej for mig at gå det her. Han kan selvfølgelig prøve at se, om han kan TNT os ud. Det ville jo være rimelig smart. Det havde jeg nok prøvet. Men han har TNT-warden alligevel. Hvor er han derinde? Wow, det prøvede han også. Okay, smart nok. Nå, ved du hvad? Så må vi gøre noget andet. Tag dig hernede. Sådan her.
godt nok, han går ind i midten. Og vi har glowing. Det er ikke... Altså. Okay, ham der, han er rimelig irriterende. Sådan der, så går han ind i midten. Stærkt. Vi burde have gode nok ting til at tage ham. I hvert fald. Kom så. Og vi skal lige den her. Sådan der. Så jeg håber han fighter en derovre, fordi så tror jeg vi kan tage ham nemlig. Hvis han begynder... Ja tak. Hvis han begynder at fight med hende der, så har vi ham. Kom så. Ja tak, den her gang får du altså ikke lov til at flygte, maiden. Det gør han måske alligevel. Det kan man aldrig vide. Han har ikke flere pile tilbage, simpelthen. Det er også lækkert nok. Sådan der, ud med dig. Hej. Nu gider vi ikke dig mere. Nå, det var sidste mand. Jamen, han voldte os lidt problemer. Jeg har jakkesæt på, det er fantastisk. Det tager vi lige af lige om lidt, det ser lidt mærkeligt ud. Vi tager i hvert fald et spil mere, det er helt 100. Ja. Nå, men det her map her, det er faktisk nok et af mine hademaps. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at vælge det. Men det er fordi, jeg ser Bridges, og så tror jeg faktisk, det er noget andet. Men den, jeg tænker på, den hedder, hvad hedder den? Den hedder Western. Det er den, som jeg godt kunne tænke mig at spille. Der er også nogle broer i den, men ja, jeg er ikke så glad for det her map. Hvis vi kan få nogle enderpearls, det vil selvfølgelig være lækkert. Men jeg er ikke specielt glad for det her map. Nå. Især ikke her, hvor jeg spawner. Spawn her, det er nok det værste, man kan være udsat for. Faktisk. Det er virkelig ikke godt at spawne her. Men sådan er det. Til gengæld, så kan vi være usynlige, så det er meget lækkert. Så kan vi måske nemmere komme ind i midt. Ved du hvad? Vi satser faktisk her. Vi laver armoret, og så bygger vi os ind i midt uden at have armoret på. Fordi det hjælper alligevel ikke så meget, når man bare er ude på åben vand, kan man vel sige. Eller åben fiddly hood, kan man vel sige. Fordi så bliver man jo bare skudt ned alligevel. Det gør ikke så stor forskel, når man har armor på leg. Ham der, han er til gengæld, han irriterer mig. Så lige så snart han stiller sig der, gør vi sådan her. Please. Sådan der. Oj, ja tak. Ja tak, det var faktisk pænt skud det der. Nå, sådan her. Bum, crafting table. Og vi skal have det der af. Jeg kan ikke klare, at jeg har det der på. Hvor er du? Han skriver også, oh my god. Gør han virkelig det? Gør han virkelig det? Det har vi lige dræbt. Hej igen. Jeg tror han er dansker, fordi han har, jeg tror det er et postnummer det sidste der. Kunne jeg forestille mig. Nå, han døde lige, ham dræbte vi igen. Og bum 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 bum. Det synes jeg bare lige var meget sjovt. Hatten skal være på, det der skal være af, sådan der. Sådan er det. Bum. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Nu har vi den rigtige mig. Og så har vi et crafting table. Vi skal prøve at komme helt vejen ind midt. Det har kun været en sjælden gang på det her map. Det kunne være ret fedt, hvis vi kunne det. Vi laver bukser i stedet. Vi laver bukser sådan der. Og så tager vi den her. Og så gør vi sådan her. Og sådan her. Og så laver vi sværet. Der har vi sværet. Det har vi der. Og så skal vi have... Blok skal vi have, vi behøver ikke dem her, godt nok. Så gør vi, hvor lang tid har vi den så? Okay, vi har den ikke særlig lang tid, vi har ikke særlig lang tid med invisibility. Det bruger vi ikke så fornuftigt faktisk, slet ikke fornuftigt nok. Kom så, please. Tak, jeg tror vi er fint nu, sådan der, godt nok. Okay, jeg tror vi går, der har været en den vej også. Hvad skal vi gøre, ved du hvad, skal vi gå ind i midt? Jeg tror vi går ind i midt. Det har jeg ikke prøvet sådan rigtigt. Jeg tror jeg prøvede en gang før, som sagt. Men det er meget lang tid. Jeg kan ikke rigtig huske det, så. Og det virker ikke som om, at der er særlig mange, der bygger ind i midt heller. For det er rimelig risky business, må man sige. Men vi risker beskidserne. Hvad? Jeg ved ikke, hvad det var for noget. Skal vi op her. Shit, har vi nok? Vi har nok. Eller har vi det? Det ved jeg så ikke, om vi har nu. Det er et problem. Det kan godt være et problem det her. Eller kan det? Det er det ikke. Det kunne godt have været et problem, men det var det ikke. Det var mere pinligt, jeg gerne ville have haft. Okay. Lad os tage den her. Jeg skulle lige til at sige, det må næsten være et hul i jorden, fordi der ikke rigtig kom noget. Men der er masser af lucky blocks ind. Det er meget lækkert. Det er rigtig lækkert, faktisk. Okay. Sådan der. Jeg skulle lige høre, at I har et andet screenshot, end det jeg har. Fordi det har det faktisk rimelig dårligt, så... og der er en båd herinde. Nej, hvor fint. Nej, wow. Sådan her. Nej, hvor flot. Fint. Så har jeg også et thumbnail til i dag. Til dagens video. Måske det er det. Jeg tror, det bliver det. Jeg ved det ikke. Det ved I. Jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker om det, fordi det er fuldstændig ligegyldigt jo. Men der er rimelig mange lucky blocks herinde, det er ret vildt. Og hvis vi bare lige kan få en, hvad hedder sådan noget? Fik vi den der? Fik vi alle tingene der? Det tror jeg, vi gjorde. Hvis vi kan få en pickaxe, ville det være perfekt. Hvis ikke, så må det være det jo. Så må det bare være sådan der. Sådan her. Please. Et svær. Har vi allerede? Vi har allerede et svær, så det gider ikke engang gå op og tage.
Jeg kan bare ikke så godt lide at lade sådan nogle ting ligge, fordi der er andre, der kan udnytte det jo. Der er andre, der kan få det svært der. Og det kunne være ret ærgerligt, kan man sige. Hvis jeg var skyld i min egen død. Men det kan man selvfølgelig nogle gange blive. Nogle gange være, hedder det vel. Okay, sådan der. Nu er du skudt, så kan vi godt gå herud. Sådan her. Kom så. Yes. Mm. Det er ret godt. Men det står et lidt uheldigt sted. Det er ikke et sted, hvor man har lyst til at stå særlig meget stille. Brød, det var heldigt. Det faldt på et tørt sted, vil jeg gerne have lov til at sige. Fordi det havde vi ikke meget af. Og vi har masser af hay, så vi kunne godt have lavet noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lavede det om. Men det gør jeg bare ikke. Så spørgsmålet bare, om vi kan... Altså, vi prøver lige at åbne alle log... Hvorfor var der et hul der? Det var da yderst mærkeligt. Nå, når man kan komme op. Eller nej, det kan man ikke engang. What? Nå, vi går rundt om. Jeg tænker, at hvis vi åbner alle loggebloksene, og hvis vi ikke får... de ting, hvis vi... Hey, hvad sker der for det lave der? Hvis vi ikke får det, vi skal bruge, som er en pickaxe, så må vi lave en selv. Så må vi bare mine os frem til det. Kom nu. Oh, piss os. Nå, jeg tror, det bliver en... Gør det det? Øj, shit, mand. Der er meget diamond herinde. Det var da helt vildt. Der er også en deroppe. Men ved du hvad, jeg tror ikke engang gider gå helt deroppe. Tror jeg simpelthen ikke. Hvad sker der for alt det her? Nå, det er simpelthen det her, der er rettet åbenbart. Okay, perfekt. Jamen, hallo. Skal vi lige gøre sådan her? Jeg tror lige, vi lukker det der af. Boom. Og så skal vi have lavet en sten pickaxe. Så går vi ned og tager noget iron. Så laver vi iron pickaxe og så videre. Og så må vi se, hvad det fører til. Om det fører til... Vi får i hvert fald rigtig mange diamonds. Så det er jo lækkert nok. Og hvad har vi her at gøre godt med? Vi har... Ikke noget træ. Vi skal bruge mere træ. Kom så. Kom så. Sådan her. Træ. Hvor er du? Der. Bum. Der. Sådan der. Pickaxe. Skal vi bruge 3 stykker dem her. Sådan der. Kom så. Bam. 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 Så har vi også dem. Og så mangler vi et stykke 3 mere. Det er jo flot. Det er pis flot. Kom nu. Kom nu. Sådan her. Sådan der. Så burde vi have nok. Godt nok. Bum. Og så skal vi have en iron blok. Øj, der er virkelig mange blocks herinde. Det var da helt vildt. Bum, bum, bum. Hvor er du henne? Hvor er du? Vi tager bare den her. Det er sådan lidt risky en at tage måske, fordi der laver lige der. Det er vi ligeglade med. Det er vi ligeglade med. Sådan der. Godt nok. Op igen. Ind igen. Og har vi stadig. Vi har nok. Hvad hedder de? Sticks. Det er jo lækkert. Sådan der. Og lav iron. Blup. Sådan der. Og iron har vi her. Sådan her. Vi har sindssygt mange buer, det var da helt vildt. Nå, op og tage en masse diamantos. Vi har brug for, jeg ved ikke hvor meget vi har brug for, vi tager. Sådan der. Vent, hvad sker der? Det var da vanvittigt. Får vi dem ikke? Hvorfor får vi dem ikke? Ah, sådan der, så kom den. Okay, fint nok. Jeg tror bare vi tager dem alle sammen. Bare fordi at vi gør, vi kan. Fordi vi kan, så gør vi det. Sådan der. Jeg ved godt, der er nogle flere her på øen også, men så mange behøver vi heller ikke. Vi gør bare chestplate. Vi har bukser i forvejen. Vi laver den der. Vi laver den der. Så laver vi den der. Det gør vi ikke. Ved du hvad, vi laver den ikke. Sådan der. Det må være fint. Det må være mere end rigeligt. Bum, bum. Oh. Bum, bum, bum. Bum. Sådan der. Nu har vi i hvert fald det, vi skal have. Og så har vi en masse diamonds i overskud. Jeg ved ikke, det er bare dejligt at have. Er det ikke det? Det ved jeg ikke. Det synes jeg. Jeg synes, det er lækkert bare at gå rundt med. Men jeg ved ikke, hvorfor. De fylder bare dejligt. Så prøver vi lige at se, om vi kan ham der, skyde ham der ned. Sådan der. Han skal bare, der skal bare rammes lidt. Bare en lille smule. Kan vi ikke. Det er ærgerligt. Oj. Sådan der. Han, når han kigger der, piker han. Så gør vi det. Sådan der. Kom så. Og der. Kom så. Pis. Sådan der. Stærkt. Samme sted igen. Samme spot. Mm. Nå, han blev ramt der. Okay, fint nok. Fint nok. Fair nok. Skal vi sådan her. Og vi har ikke nogen levels. Det er ærgerligt. Det er ærgerligt. Det er faktisk rigtig ærgerligt. Sådan her. 2 levels. Tager vi lige chestplatet af. Sådan her. Og hvor er du der? Sharpness. Fuck. Han er her på øen. Han er her på øen. Shit. Sådan der. Stærkt. Nu har vi ham. Nu har vi ham i hvert fald. Kom så. Ud med dig. Ud med dig, mate. Ud med dig. Ud med dig. Jeg har bare ikke noget mad. Det er et problem. Han kan bare heal rimelig nemt. Og det gør han også der. Prøver i hvert fald på det. Åh, shit, mand. Det er sådan noget lort, jeg ikke har mad.
Og jeg kan ikke ramme. Hvorfor kan jeg ikke ramme? Jeg plejer at være god med buen. Nå, ved du hvad, mens han spiser, så går jeg herop, herind. Så gør vi sådan her. Sådan der mad til mig. Og så kan han rende rundt dernede og gøre, hvad han har lyst til. Og så har vi vores lille skib her. Hvor er du? Jeg ved, han er herovre et eller andet sted. Jeg kan høre ham på noget sten. Hvor er han? Jeg kan ikke finde ham. Han bliver ved med at grave. Han er hernede. Tror han er dernede. Det er han også. Sådan her, kom så. Hvad laver han dog? Hvad er det, han laver? Okay, ved du hvad, nu har vi ham. Sådan der, jeg plejer altså at ramme bedre, end det jeg gør. Okay, sådan der. Nu har vi ham i hvert fald. Sådan der. Please dø med dig. Sådan der, dø nu bare. Dø nu. Please altså. Kan det ikke være så svært at dø, kan det? Helt seriøst. Ja, så spiser vi også bare lige. Så kan vi også bare spise. Nu har vi ikke flere pile eller hvad? Det er lidt ærgerligt. Det er faktisk meget ærgerligt. For at det ikke skal være løgn, er det rigtig ærgerligt. Sådan der. Shit, jeg ved ikke lige hvad der sker lige nu. Jeg ved ikke hvorfor jeg ikke regenererer. Regenererer ikke rigtigt. Det er faktisk rigtig skidt det her. Fuck, hvorfor? Ja, ryg ned i lavaen. Sådan der, dø med dig. Sådan der, der døde han. Stærkt. Nå, det tror jeg var det for i dag, eller nej, skal vi tage et spil mere? Vi tager et spil mere. Ja, det handler jo bare om at bruge de omgivelser, man har. Og de omgivelser, jeg havde der, det var simpelthen lava, så jeg tænkte, stille mig ud ved lavaet, venter på, at han kommer forbi, skubber ham i lavaet. Så jeg havde i hvert fald ikke gået den vej rundt, hvis jeg var ham, men jeg havde nok bare stået og ventet lidt og set, hvad jeg ville gøre i stedet for at angribe ham. Men han havde selvfølgelig også skadet mig meget, og det vidste han nok godt, så derfor gik han nok på, men ja, jeg havde spillet den anderledes i hvert fald. Men det er jo fint nok, fordi det gjorde jo, at jeg vandt, så lad være med at gå forbi en lavasø, når I ved, at folk de kan skubbe jer i. Det er et lille tip her for mig. Ikke at mine tips nødvendigvis kan bruges til noget, men jeg håber, at det kan hjælpe alligevel. Lad os da lige tage sådan en her. To af dem. Lav et crafting table. Lav en... What the fuck? Ikke sådan en der. Det skal vi lade være med. Vi prøver at lade være med at dø i dag, tror jeg. Prøv lige at lade være. Skal vi se, om vi kan lade være med at dø? Det håber jeg lidt, at vi kan. Okay. Samt da han bygger sig herover, så prøver vi altså bare lige at hakke ham en. Okay. Nå, det er ham der igen. Han følger simpelthen efter os. Han vil gerne dræbe mig. Han er meget glad for mig. Ham der. Det er lidt vildt. Vi gør sådan her. Sådan der, ud med dig. EZ, som han skrev sidst. Jeg laver bare lige en smiley til ham. Det her er måske lidt flabet, men det gør vi altså. Når han går sådan efter mig, når han targeter mig sådan der, så må vi bare lige lave en smiley til ham. Så er det altså sådan, vi gør. Det kan godt være, at han gerne vil have, at han dræber mig på video, men det får han altså ikke. Han får simpelthen ikke lov. Så nu kan han vel... Nu spektater han mig nok. Men det er fint nok. Det må han meget gerne. Han må meget gerne se med. Men han skal bare ikke tro, at han kan komme her og dræbe mig, spille langhåret og så videre. Han prøvede. Nå. I hvert fald. Så lad os lige få lavet noget mad her. Og så har han jo lavet en fin vej til for os ind til midt, så det er jo lækkert. Så behøver vi ikke os selv at tænke på at lave den. I hvert fald, den er lavet. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg er så skæv lige nu. Sådan der. Bum. Og vi har rigtig fin gear, så jeg tror bare, vi går efter og tage den her sejr nu her. Sejren i land. Lalalala. Sådan der. Ved du hvad? Wow. Jeg ved ikke lige, hvorfor den løber så skævt der. Vi tager bare lige ham ud første omgang. Og nu er han også på ild, ham der. Han er en dygtig dreng, ham der. Det må man sige. Han tager nogle gode beslutninger. Sådan der. Han er død. 3, 2, 1. Sidste slag er klar. Bada bing, bada bong. Og der. Nej, ikke nu. Og hvad så? Nej. Lad være. Han havde hoppet selv. Og der er altså en der tror, at... Okay, du kan altså ikke tage mig ud. Det skal du altså lade være med at tro. Sådan der. Jeg vil bare gerne have haft... Jeg har ikke fået en TNT-round i dag. Det er jo faktisk min yndlingsting i det her. Det er en af de sjove ting ved det her. Ved du hvad? Får du virkelig lov til det der? Det gør du kraftedeme, mand. Lige akkurat. Nå, så får du lov til det. Så giver vi lov.
Kun den her en gang, men så får du altså også lov. Gør lige sådan her. Det kan vi ikke rigtig, det vil vi ikke rigtig have. Jeg ved ikke, ser det virkelig ud, som om jeg har så dårlig gear på? Det ser måske ikke så skræmmende ud, som det er, men det er jo faktisk rimelig godt. Sådan der, og du kommer også væk, Jeg kan høre en, jeg er ikke alene heroppe i hvert fald, det er helt 100. Det må være en eller anden, eller hvad? Er jeg alene? Jeg er alene. Er det der et hop, man kan klare? Det er det ikke, tror jeg. Jeg ved det ikke, måske er det, jeg ved det ikke. Ved du hvad, vi gør sådan her. Sådan der, dø med dig. Dø med dig, mate. Dø med dig, mate. Du får ikke noget ud af at bruge pil der i hvert fald, det er dumt. Det er altså til gengæld godt spillet det der. Det skal han have, den skal han have. Hops, halløj. Ved du hvad vi gør? Vi gør sådan her. Hej. Hej med dig. Hej med dig. Du dør nu. Du dør. Sådan. Så har vi i hvert fald dig. Hvad hedder du? Snow Enderman? Eller Sony Enderman? Eller hvad? Soy Enderman? Jeg ved det ikke. Men havde du Enderpost? Det havde du desværre ikke. Det havde du desværre ikke. Der er så en der bare bruger en masse pile på mig. Så det er jo lækkert nok. Kan jeg samle dem op? Det kan jeg sagtens. Det kan jeg sagtens. Det er fedt. Det er fedt nok. Det er fedt. Får en masse pile af det her. Det er dejligt. Det er lækkert. Det er helt som, det er helt perfekt. Det er helt lige som det skal være. Og giv mig en masse pile, du. Jeg vil gerne have pilene. Tak for det. Tak for det. Og der er en deroppe et eller andet sted, det ved jeg. Hvor er du? Hvor? Ham der, han har købt pile, det er helt sikkert en villager. Han kan bare ikke ramme. Rammer ikke så godt. Det må jeg være ærlig at sige. Han skyder lige præcis de steder, hvor jeg har været. Det er lidt mærkeligt. Han ikke prøver sådan at finde ud af, hvad for en bane jeg går i. Og der ramte han der lige alligevel. Den der tager vi også. Ja tak, men vi samler bare pile, det er lækkert. Det er lækkert med en masse pile her. Ups. Ups. To samme sted, lækkert. Tre samme sted, ups. Sådan der, vi samler. Jeg ved ikke, om han har fundet ud af, at vi samler pile sammen. Men det er altså bare det, vi går rundt og gør. Vent, jeg ved ikke lige hvorfor. Hvorfor fik jeg ikke speeden der? Nå, det gjorde jeg ikke, ja, den blev åbenbart ikke poppet. Fint. Og jeg tror han crouchen, eller crafter noget nyt, det gør han også. Sådan der. Og så når han går nedenunder, jamen så har vi ham. Haha. Sådan her. Sådan her. Og hej med dig, mate. Nu har du brugt så mange, hvad hedder de? Sådan der, ud med dig. Ud med dig, sådan der. Nu har du brugt så mange af de der, hvad hedder de? Forbistrede enderpearls, så nu må det snart være nok. Jeg kan slet ikke ramme. Han rammer fint nu, men jeg kan slet ikke ramme sådan der. Og nu skal vi bare lige gøre sådan, så han ikke flygter. Vi skal fange ham ind i den her. Og kom så. Sådan der. Nej! Nej! Han landte imellem dem. Ah, hvor ærgerligt. Det er altså ærgerligt. Det er ærgerligt sådan noget der. Nå. Så må vi gøre sådan her. Så må vi lige... Sådan der. Der tror jeg altså på en buekamp, der tror jeg altså, jeg vinder. Sådan der, kom så. Okay, lige nu rammer jeg bare ikke så godt. Det vil jeg gerne have lov til at indrømme. Sådan der. Nu har vi ham. Sådan der. Nu rammer vi ham. Nu er vi på hit chain. Sådan der. Dø nu. Gider du ikke godt? Jeg vil bare gerne blive færdig nu. Kom nu. Sådan der. Tak for det. Tusind tak fordi I har set med. Hvis I kunne lide videoen, så smid et like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi i morgen til en video samme tid, samme sted. Hej hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu, klik nu.